DK. Lone Damgaard her foldede sig i dag ud i en boghandel i Fredericia. Hun sang salmer fra en bog, som skal sælges til fordel for de kristne i Jerusalem. Lars Carstensen er prior i Danmark for Tempelherrerne. Her er han i Bog og Idé i Fredericia for at aflevere en samling af julens salmer, der bliver solgt til velgørende formål i Jerusalem. Her er de så, langt om længe. Jerusalem er stadig korsfarernes by, men i vor tid er det sang og musik, der bliver brugt i kampen for en af de vigtigste byer i kristendommens historie. Lone Rebecca Damgaard synger en af de julesalmer, der ikke bliver sunget så ofte, når dansen går om juletræet. Sådan ser den særlige udgave af julesalmerne ud. De penge, der kommer ind ved salget, går til de kristne i Jerusalem, fordi de har store problemer. Problemet for kristendommen i Jerusalem er, at der bliver færre og færre af dem. De flygter simpelthen ud af området. Det er ikke sikkert at være der. Og det vil vi jo gerne sikre, at de bliver der. Har det noget at gøre med, at Jerusalem er et vigtigt historisk sted, eller for et religiøst sted, eller hvad er det? Men selvfølgelig er det et religiøst sted for kristne, og også for muslimer for den sags skyld, og også for jøder. Måske er det lidt derfor, de slås om stedet. Så det er vigtigt for kristne, at vi har en tilstedeværelse i Jerusalem. Sangene til Jerusalem er 26 salmer, og nogle af dem er nok ukendt for de fleste danskere. Sangene til Jerusalem med 2 CD'er koster 100 kroner, som går ubeskåret til den kristne menighed i Jerusalem. Og så er det